Fuck, den zoomer meget. Fuck, det er sindssygt. Ja, for fanden. Den her, den er altså legenders. Ja, godt, så skal vi det her. Det er godt, Rikke. Den stivler, den er stivler. Så husker man lige at slukke her hver gang, og så skal I huske at have lukket. Eller det var slukket, det var slukket. Den er mærkelig, den der som Emilie har. Okay. Det er sådan en sej far. Ja, er I klar med saksen? Jeg er klar med saksen. Filmer lige lidt, hvad det er, vi laver. Hvad det er, vi ikke laver noget andet. Den har jeg skulle lige til at sige det. Så er der med hotdog. Okay, skal vi rejse? Og så gør han bare sådan. Så skal I jo bare... Prøv at se, så skal I bare klippe det, der kommer her. Jeg er altså ikke sikker på, at det er Hamas. Hvad er det, du har der i, Anna? I see you again. Der er vand og sukker og doser. Det ser godt nok sundt ud. Fucking godt ud. Ja, også godt ud. Økologisk godt muligt. Det er sådan noget, man får tripper forbi. Der er varmt dernede. Der er rigtig warm. Der er også hot. Der er hot der. Lige så hot som mig jo. Ja. Får man ikke lidt dårligt til, hvis man begynder at spise nu der? Altså, vi har altid smags på vin, når man har. That question. Vi er kolde først til det der. Nej, men det er godt, der er gode. Magnus han sniger sig bare med. Selvom jeg flytter kameraet, så skulle han lige snige sig. Og så er det jo, så må man jo smage. Det er de første smagsprøver. Jeg skal fandme også lige have. Jo, og klister det ikke sådan i munden. Spiste det? Nej, ja. I er god. Må jeg også have? Fuck, I er god. Så er der ikke nok vand til. Hvordan smager det, mand? Jeg tror mere, det er Hvad laver vi, Anne? Vi filmer, hvad vi laver. Men det er meget, vi ikke laver en skid. Meget godt. Er der ikke nogen, der vil række mig et? Hold da kæft, Garde. Den zoomer mega meget, så du fylder bare. Du fylder det hele. Det er så meget godt ud. Jeg vil gerne bare sådan kæmpe på. Ej, det er lækkert. Er de gode? De er rigtig gode. Godt. Hvor er vægtene henne? Den skal bare have herovre, det er meget nemmere. Så bliver der vejet. Hvor meget skal der i, Anne? For så. Så det bliver et vinter. Har vi snakket med tid? Vi har altid tid, Anne. Vi tager bare frikvarteret. Det bliver du nødt til. Jeg synes, vi skal lave sådan så mange folk, at vi får bare sådan, hvor meget Det var alt for meget. 225. 225. 250. En tag. Hvor meget var det, der skulle i, Majas? Jeg skal godt prøve at finde Det er nemlig rigtigt. Hvor mange var det, der skulle i, Majas? Var det 200 hvad? 225. Ja, det er nemlig rigtigt. Så kommer der sukker i, du. Det er et bjerg. Er du klar, Søren? Søren er altid klar. Prøv at se, hvor klar han ser ud. Er du klar, Søren? Åh, for fanden, den var varm. Bare sådan en streg. Altså ikke finger med den der, han vender ting med. Hvad putter du i nu, Anne? Hvad var det? kommer der druesukker i. Er det druesukker? Det var så lidt guldsukker. Hvor meget skulle du i med, er det? 62 gram, tror jeg. 62 gram. Så nu er der vand, sukker og druesukker i.
Og hvor lang tid skal det så stå, Anne? Så nu sætter vi det i kog her. Hvor længe skal det stå? Nu skal det bare koge rigtig godt. Det ved vi ikke, hvor længe det skal stå. Hvor mange grader skal det op på, siger du? 162 grader. 162 grader. Nå, hvordan går Fuck, Anne ser lille ud på kameraet. Altså ikke Anna, men Anne. Ja. Hvor lige se noget fra mig. Mega lille. Det er bare skudt. Hvad er det, der ser fancy ud? Vi kommer over og kigger. Hvad er det, der skal ses? Hvad? Det kan man få det med. Hvor er det, det ligger sådan nede? Og hvad? Det er sådan en... Fuck, det ser cool ud alligevel. Ligesom den der 3D. Vi tegner nederne. Ja. Og så skal jeg finde ud af, hvad Prøv at skrive dit navn. det skal lave, hvad det skal være. Øj, men det bliver stående som sådan en ting. Ja. Kan man tage den op bagefter, tror jeg. Og så har man sådan en... Det er ligesom det der, hvor man hælder... Det er vores eksperiment nu. Det er ligesom, når man hælder... Det tror jeg, fordi hun rykker lige på den ene streng, så rykker det hele sådan med. Har I set det der hvor man hælder aluminium ned i sådan en myretube? Ja, det er så fucking sejt. Så nu begynder vi at stoppe. Skal vi prøve at tage den op bagefter? Den prøver vi at tage op, så nu får den lov til at stå. Hvad er det, Rikke laver? Hvad er det, du står og dufter til? Jeg prøver at finde den der med karamel. Den kan jeg godt finde til dig. Lige med det vunds. Ej, den er også god. Den er lidt okay. Der er det kommet ind. Det kom ind, det her, Rikke. Den der. Jeg ved ikke, hvad synes I? Jeg synes, den her. Karamel, den er god. Der er også en cola. Den er så bare meget Men stærk. den er meget syntetisk, synes jeg. Men karamel, den er rigtig, rigtig god. Anne har købt en helt ny karamel, hvis det er. En helt ny. Smagsbordet. Farvebordet. Og bumse. Den er lækkert. Ja. Seriøst? Kunne du få det op? Shit, Møjs. Fuck, hvor sindssygt. Er det ikke det hele? Nej, men det er fordi, han har lavet... Anna har tegnet ned... Magnus, Anna tegnet ned i den her. Og så blev det sådan nogle former, og den kunne bare så tage op. Kan man spise det? Er du stolt? Skal du spise det? Spis det. Hvad smager det af? Nej, ikke, men vi hører en god joke. Ja? Ved du, hvordan stolthed blev opfundet? Nej? Det var 2 jøder deroppe, der kæmpede den samme 25 år. Okay. Det skal man også ikke mærke, hvis det sådan måske også. Der kan jeg ikke. Er jeg meget tæt på? Du kan ikke se dig Det selv. er mega tæt på dig. Er du regnet med det sådan lige hurtigt? Video. Har han set de smukke blade? Jeg var ikke Magnus, han så pænt. Har du set de her folk? Ja, dem har vi. Jeg har jo de så, vi spiste dem også. Det smager også godt. Hvad er det for en smag, det der, Rikke? Rabarber. Hvilke farver har du puttet i? Rød og hvid. Rød og hvid. Det er rabersmag. Den. Hvor det så godt så? Du har fået... Vi ser Sørens skills over. Vi skal fandme have Søren skilt med, så skal vi rykke lidt baglæns, fordi den zoomer. Zoomer den selv. Prøv at se, den er bare mega close. Gustav ser mega I pro ud. skal de der rabarber, det der, som vi har lavet, det skal I pakke væk. Men det er vi også i gang med. Og så skal I faktisk være klar til, at der kommer 2 portioner mere. Og så kan jeg også se på uret, at det er de 2 portioner, vi når. Nej. Jo, det